Og så gik det væk. Jamen nu. Jamen nu. Fingeren dem ned, de stjæler alle mine. Prøv at lægge væk den alles fingre hver gang. Jamen er dum. Du kan ikke blive gal på... Ej, jeg står i det. Normalt træder i det hestekær. Så kommer taxaen. Og så du har i malet. Prøv at lave den der optagelse, Nana og June. Kom. Det er dig, der skal tage et billede, så det er dig, der er skidt det.